Vi flyttede ind til Marie Jørgensen-skolen, hvor Joachim går i klasse med Oliver. Og allerede faktisk fra første gang vi så dig og Dominique, jamen, så var det ligesom, der gik vi skulle i spænd sammen. Det var, vi skulle svare på det hele. Vi er faktisk klogere end lærerne den. Vi ved, hvordan der skal undervises, og hvordan der skal det ene og andet. Nå, men så gik det ikke bedre end at Jimmy og jeg, vi kom jo i sådan et forældreråd, hvor vi skulle i gang med at arrangere nogle ting til... Jeg ved ikke, jeg tror ikke, der var andre, der ville, men... Men Jimmy og jeg, vi blev så valgt ind i det der, og... Ja, og vi skulle så med nu, finde på et eller andet, og ja, da jeg ringede måneden næsten, så ringede vi sammen, Jimmy, nu skal vi have afgjort et eller andet. Ja, det må vi jo aldrig få gjort. Nå, men vi satte sammen, og så fik vi lavet en dag, hvor vi... Det var ikke noget vildt, det var, at vi skulle bare mødes ind i hallen, og vi fik lavet nogle arrangement, hvor vi kunne lave noget hockey og noget fodbold, og det var rent succes at bestille nogle pizzaer. Nå, jamen, ja, men det gik rigtig fint, og jeg synes, det var kanonsjov. Og så tror jeg, vi lavede et arrangement mere, og så ved det nu, jamen, så røg vi ud af det, og så tænkte vi, nøj, så kommer der nogle nye ind, som var rigtig dygtige. Og vi har ikke været til noget at sige. Så Jimmy, du har gjort det godt, ja? Jamen, så, jeg vil sige, Jimmy, jeg synes, du er altid et menneske, der du har haft det. Jeg ved da hvad, når du nogle gange så ringer Jimmy, ja, Kent, skal vi ikke, vi skal have en vandskugle. Ja, okay, hvordan gør vi det? Jamen, jeg kender kaffe. Jeg bruger lige kaffe til over i USA, han undersøger lige nu. Jamen, hvad gør vi så? Ja, men det skal du kigge på. Så kom billeder og noget. Ej, det var nogle fine nogen. Jamen, så siger han, det er i orden, bare lad os få noget af det ene. Men hvordan får vi det derhjemme? Det skal du kigge på, det klarer jeg. Jamen, hvad hedder det nu? Jamen, det er lige pludselig kommet en stor container med vandskugle og det hele. Og så ej, for helvede, jamen, det gik jo sådan rigtig fint, og så skal vi ikke ud og salge det der. Det er typisk godt tid. Jimmys vandskugle, det kom til at stå hjemme i garagen. Så sagde jeg, Jimmy, jeg tror, der var kun, der var næsten kun en hel sæson. Det var ved at være sidst på sæsonen. Vi har brugt bort nede i vores sommerhus, og det var, skal du ud? Jo, det skulle jeg nok nu. Jamen, så fik han så Oliver og Jimmy, de kørte ud til Venø Klintebjerg og satte den i, og så sejlede de om mod Hasmarken. Så sagde jeg, men vi sejlede jer i Mø, det var rigtig fint, og vi kom ud, og så var der altså lidt store bølger. Så startede vi ud fra Ingebergøje, og vi sejlede ud af, og jeg havde jo prøvet det før, jeg farede over de der bølger, og det var først Joachim, der sagde bagpå, og så sagde han, skal vi ikke bytte lidt? Så fik jeg Oliver bagpå, og så Jimmy Hansen kom over bølgerne. Fordi han havde ikke prøvet det før, jeg ved ikke, men i hvert fald ikke lige, han var ikke så erfaren med det der. Så da vi kom hjem, så sagde han til mig, far, det var kraftigt med kæle i sig. Jamen så ved jeg så igen vi snakker sådan en gang, men så ringer Jimmy igen, så ringer han lige på. Hey, Kent, vi skal kraftigt med have en ATV'er til at trække på vandskuter. Okay, jamen, hvordan gør vi det? Ja, men det skal du tænke på, Så igen, så kom der nogle billeder lige pludselig, og det ser jeg fint ud, lad os få sådan en. Så her for en måned siden, så lige kom der en kæmpe container ud på vores plads, og tænkte, hold det op, det er ikke vores vandskuter, det er Nå, eller ATV'er, jamen så ved det nu, så tænkte jeg, jeg skal sgu lige åbne det der. Så åbner jeg det, hvad satan, så står der sådan en gammel Ford A fra 1900 på en landkurs. Her var den gang i Jimmy, men det var så en af hans kammerater, der skulle hænge der. Så vi fik læst en uge med det nu, og Jimmy han har så hentet både sin vandskuter og sin ATV'er, og så ved jeg så ikke, hvor du opbevarer den henne nu. Men Jimmy, jeg vil bare sige, jeg synes, det er kanon menneskab. Hvad er det nu? Jeg synes, det er rigtig lækkert, når vi mødes en gang imellem, og du kommer ud, og du drikker ikke så mange øl, det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men rigtig hyggeligt. Jeg synes, hvis I alle vil rejse op, og giv mig til lykke. Giv mig det ikke leve. Ja. Hurra! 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 Er det lange?
Og så er det frække. Han skal leve, han skal leve, han skal